Ja, jeg har valgt slaget loop, og loop det er i mange tilfælde et aggressivt slag, som går ud på at sætte overskud i bolden, så det bliver sværere for modstanderen at returnere bolden. Og udgangsstillingen det er med let spredte ben og fronten mod bordet. Ja, og jeg vil godt lige vise mit slag, så det lyder filmet. Og de muskler, som der bliver brugt under slaget i tilbagetrækningen, der bliver deltamusklen brugt, den brede rygmuskel bliver brugt, rompemusklen bliver brugt, og den trehovede armstrækker bliver brugt. Ja, og i tilbagetrækningen så bliver der brugt to led, og det er skulderledet og skulderbladet. Og i skulderledet der sker der en abduktion, som trækker overarmen tilbage, og i skulderbladet der sker en adduktion, som så får hele overarmen til at trække sig tilbage. Og så i slaget, når man fører armen indad mod kroppen, så bruger man musklerne deltamusklen, den store brystmuskel, den tohovede armbøjer og den savtakkede brystmuskel. Og der bliver brugt tre led i den bevægelse, og det er skulderledet og skulderbladet, og så håndledet, som der skaber rotation for at få skru i bolden. I skulderledet, der sker der en adduktion, som fører armen ind mod kroppen, og i skulderbladet, der sker der en abduktion, som også fører armen ind mod kroppen. Ja, og der er ret meget muskelarbejde i de her to bevægelser. Og i deltamusklen, der sker der både koncentrisk og ekscentrisk arbejde, da den bagerste del af deltamusklen trækker sig sammen, som hedder koncentrisk muskelarbejde under tilbagetrækning af armen, og derefter forlængelsen, som hedder ekscentrisk muskelarbejde. Samtidig med det sker, så bliver den forreste del af deltamusklen, den bliver forlænget under tilbagetrækket, og det hedder ekscentrisk muskelarbejde, og den trækker sig sammen, når armen føres frem og slaget bliver gennemført, og det hedder koncentrisk muskelarbejde. Så den forreste og den bagerste del af deltamusklen arbejder sådan modsat hinanden. Og både den brede rygmuskel og rompemusklen, de arbejder koncentrisk, når armen den føres tilbage, og så arbejder de ekscentrisk, når armen den føres frem. Og den trehovede armstrækker, den arbejder koncentrisk, når armen føres tilbage, og det er ekscentrisk, når armen den føres frem. Ja, og brystmusklerne, så er der den store brystmuskel og den savtakkede brystmuskel, og de arbejder begge to først ekscentrisk, når armen den føres tilbage, og så arbejder de koncentrisk, når armen den føres frem. Og den tohovede armbøjer, den arbejder koncentrisk, når armen den føres tilbage, og så arbejder den arbejder ekscentrisk, når armen den føres tilbage, og så arbejder den koncentrisk, når armen den føres frem. Ja, den savtakkede brystmuskel og den store brystmuskel arbejder modsat med rompemusklen og den brede rygmuskel. Og det vil sige, at under tilbagetrækningen, så rompemusklen og den brede rygmuskel, det er agonister, og den savtakkede brystmuskel og den store brystmuskel, det er antagonister, fordi de arbejder modsat rygmusklerne. Og så omvendt, når armen den føres fremad, så er det brystmusklerne, som der er agonister, og det er rygmusklerne, som der er antagonister. Og det kan man også se i deltamusklen, der er den forreste side og den bagerste side af den. Så når armen den føres tilbage, så den bagerste del af deltamusklen er agonist, og den forreste del af deltamusklen er antagonist. Men så når armen føres frem, når jeg er i slaget, så er den forreste del af rygmusklen agonist, og den bagerste del af deltamusklen hedder det antagonist. Og så er der også den trehovede armstrækker, også kaldet triceps, og den tohovede armbøjer, som også er kaldet biceps. De arbejder også modsat hinanden. Og så når armen den føres tilbage, så er det den trehovede armstrækker, som er agonist, og den tohovede armbøjer, som er antagonist. Og så omvendt, når armen føres frem, så er det den tohovede armbøjer, som der er agonist, og den trehovede armstrækker, som er antagonist. Ja, mit forhåndsslag sammenlignet med det ideelle slag. Vi kan lige prøve at se mit slag her. Ja,
og jeg gør nogle ting forkert. For eksempel så mine ben, de er ikke sådan parallelle med bordet, og de er heller ikke særlig spredte. De må godt have været lidt mere spredt, og så kunne jeg stå sådan med fronten direkte mod bordet. Og så mit slag, det må det godt have kommet lidt mere nedefra op, og man kan se mit, det er mere sådan næsten helt lige. Og så må det også godt have taget armen lidt mere. Jeg har haft den lidt mere tilbage, end det jeg har. Ja, for at slaget det kunne have blevet bedre. Men de ting, som jeg gør rigtigt, så for eksempel får jeg ret meget skru i håndledet, når jeg slår, for at sætte skru i bolden. Og så fører jeg også armen sådan helt igennem, så jeg får slaget igennem. Men desværre får jeg så ikke helt kroppen ned. Ja, og så mit baghåndsslag. Der, jeg kan lige prøve at se det her. Her kan vi så pause videoen. Men her prøver vi lige at se mit baghåndsslag igen. Og ja, de ting jeg gør dårligt, jeg kunne godt bruge noget mere benarbejde i forhold til de ældre slag, for jeg står ret stille. Det eneste der sker, det er sådan, jeg bare går sådan ind i bolden. Så jeg kan godt bruge noget mere bevægelse i kroppen. Men ellers så kommer jeg godt ind i bolden, og ja, og jeg får ret meget fart på. Og jeg er ret god til at flytte vægten sådan fra bagerste til forreste ben, så man kan se, så sådan går jeg sådan ind og lægger benet, eller vægten på forreste ben. Og så afslutter jeg med battet ned mod bordet, hvilket også er rigtigt i forhold til det ideelle slag. Ja, så min sav, vi kan lige prøve at se den. Hold nu op på. Den kommer her igen. Hold nu op på. Ja, min sav, den er meget sikker, fordi at jeg ikke er så øvet i bordtennis. Og samtidig så er den god, fordi at jeg får bolden rimelig tæt på nettet, så modstanderen ikke sådan kan smashe tilbage, og på den måde gør det svært for mig at returnere. Så det er en god sav for mig, fordi at, den er meget nem og meget sikker, og hvilket jeg også går efter at være i mit spil. Min sav, den er til gengæld lidt, eller ulempen med min sav, det er at den, at den ikke er sådan, den er ikke meget hård, og der er heller ikke rigtig noget skru i. Så hvis jeg spiller med en meget øvet bordtennisspiller, så kan jeg godt få nogle problemer med, at han nemt kunne sætte skru i bolden.